I løbet af de seneste 6 år er vores forretning udvidet markant, i og med at vi er gået fra én rute på Kattegat til 10 ruter nu, blandt andet med Øresundslinjen som den nye og en stor kommerciel rute, hvor vi bare på den rute har ca. 8 millioner passagerer årligt. Og ligeledes har vi fået Combardo Expressen på, hvor vi i dag har 116 ruter, som også er et forretningsben, som gør, at vi er langt mere modstandsdygtige over for ændringer i samfundet. Her igennem de seneste par år haft et enormt stort fokus på at etablere en omnichannel forståelse og en generelt en sømløs brugeroplevelse på tværs af de platforme, vi har i Molslinjen. Og det er uanset, om du møder os i nogle personaliserede marketingannoncer, om du får personaliserede e-mails, om det er på website eller på app eller via kundeservice. Forskellen i vores kundeservice fra sådan, som det ser ud i dag, og fra hvad vi kom fra for et par år siden, det er, at vi i dag har det langt mere strømlignet. Vi har en langt bedre proces, i og med at det hele ligger i et digitalt værktøj i form af Zendesk, hvor vi hele tiden har historikken, vi hele tiden ved, hvem der har bolden, hvem der har næste action, og vi kan hele tiden følge med i den dialog, kunden har. Sammenfattet med det og vores indsats i forhold til vores email marketing flow har gjort, at vi har øget vores Trustpilot fra 1,6 til 4 i løbet af et halvt års tid. Værtika bidrager i høj grad med, at vi kan formå at indfri vores ambitioner i den forstand, at Værtika altid giver gode kvalificerede indspark til at lave nogle ambitiøse og meget kvalitetsfokuserede leveringer. Og så kan man sige, at en af de ting, vi har haft meget fokus på i forbindelse med vores Full Potential Plan sammen med vores ejer EQT, det er at øge mængden af mere salg. Så vi eksempelvis har indført en række convenience-produkter, som man kan køre rampefri, man kan vælge sine egne pladser, man kan forbestille mad. Og alt det er egentlig nogle produkter, der gør, at vi egentlig højner værdien af den enkelte kunde. Og vores tilkøb har fra 2022 til 2023 steget med 5%, så vi egentlig samlet set har en omsætning på 2-cifrede millionbeløb udelukkende på tilkøb til det primære produkt, som jo er billetten. Vi går ind i de kommende år med 3 primære fokusområder for vores kommercielle forretning. Og det ene det er at øge loyaliteten og øge mængden af gengangere. Og i den forbindelse går vi i gang med etablering af et loyalitetsprogram og et loyalitetsunivers, blandt andet i samarbejde med Værtika. Og dernæst så har vi et B2B-koncept, hvor det i høj grad er fokus omkring fragtkunder, omkring kontokunder. Og det sidste fokusområde, vi har for hele forretningen, det er sådan set at på bæredygtighedssiden, og det er i forhold til vores overfart mellem Aarhus og Odden, hvor vi på sigt skal over på eldrevne færger.